Efterlønsordningen er kaldt den fleksible efterløn. Det betyder dels, at du frit kan vælge, hvornår du vil gå på efterløn, dels har du mulighed for at arbejde sideløbende med efterlønnen. Det hele starter med efterlønsbeviset, som du skal søge ved efterlønsalderen. Overordnet set skal du opfylde de samme betingelser for at få et efterlønsbevis, som for at få efterløn. Du skal blandt andet have arbejdet på fuld tid i Danmark i 1 år inden for de sidste 3 år, og du skal have fuld tilknytning til arbejdsmarkedet. Når du har fået dit efterlønsbevis, kan du senere gå på efterløn, selvom du er uheldig og bliver syg. Du skal heller ikke længere betale over 5.000 kroner om året i efterlønsbidrag. Du må derfor ikke glemme at søge om dit efterlønsbevis. For at hjælpe dig på vej, kontakter ASE dig, inden du når efterlønsalderen og fortæller, hvad du skal gøre. Ved at fortsætte med at arbejde i mindst 2 år efter efterlønsalderen, opfylder du det såkaldte 2-årskrav. Det giver dig 3 fordele. For det første kan du få højeste efterlønssats. Vælger du at gå på efterløn, inden der er gået 2 år efter, at du har fået efterlønsbevis, kan du højst få 91% af maksimumsatsen. For det andet kan du undgå, at dine pensioner reducerer din efterløn. Normalt reducerer dine pensioner din efterlønssats. Vælger du derimod at vente med at gå på efterløn, til der er gået 2 år efter, at du har fået efterlønsbevis, slipper du for, at pensioner reducerer din efterløn. Den tredje fordel er, at du kan optjene til den skattefri præmie. For hvert kvartal, du arbejder på fuld tid frem til folkepensionsalderen, optjener du 1 skattefri præmie. I alt kan du optjene 12 skattefri præmier. Du bliver med andre ord belønnet, hvis du venter med at gå på efterløn. Omvendt kan du få efterløn i længere tid, blot til en lavere sats, hvis du ønsker at gå på efterløn, før 2-årskravet er opfyldt. Når du skal vælge, om du vil gå på efterløn eller fortsætte med at arbejde, er der flere ting, du skal overveje. Blandt andet, hvad giver dig mest livskvalitet? Hvor stor er din pensionsformue? Og kan du nemt lukke din selvstændige virksomhed osv.? Du skal også huske, at der er mulighed for en kombination mellem efterløn og skattefri præmie. Vi opfordrer dig til at ringe til ASE, når efterlønsalderen nærmer sig, så vi kan svare på dine spørgsmål og sammen finde den bedste løsning for lige netop dig.